Ja. Det kan man ikke med redningsvest. Bare kom. Har du fundet, Bobber? Nej, det kan jeg ikke. Bobber, så prøv lige at tjekke her. Jeg vil gerne have et sted til at starte med, hvor jeg kan bunde. Nej, jeg gider sgu da ikke. Jeg gider sgu da ikke mærke. Så skal du tjekke alle vejen. Jeg gider til at tjekke nu. Kan du ikke lige prøve? Nej, jeg gider sgu da ikke. Men du går ikke til bunds med den der på. Det kan jeg garantere dig for. Men når du hopper i, så skal du holde heroppe. Hænderne her. Ja, så du holder den nede. Lige præcis. Så hop i sådan der. Så bare hop i. Så der, du kommer op som en prop. Kan jeg garantere dig for. Hvor er den nede under faktisk? Måske en lille smule nedenunder, men du kommer op med det samme, som om du er en korkprop. Ja, du kan prøve at gøre det igen, så kan du se, hvad der sker. Og så... Jeg gider ikke komme i der. Lige der nu. Vil du tage noget hyggeligt, mand? Hop i der. Du kan ikke den på. Hop i der. Nej, så hopper du med mig. Nej, det er nej. Og Hans, du gør det samme. Du holder også her oppe ved skuldrene, når du hopper i. Nej, herinde på den anden side, herinde. Her. Ja, der. Så er du i hvert fald, det er bare for at være 100% sikker på, så falder den i hvert fald ikke af. Ellers så kan den godt, hvis man ikke er sat godt nok fast, så kan den hoppe op over hovedet nemlig. Ja. Okay, så hop du i. Jeg hopper ikke. Jeg gider ikke hoppe i et sted, hvor jeg ikke kan bunde. Hvorfor? Det er da bedre at hoppe i et sted, du ikke kan bunde. Nej, hvis jeg kan bunde, så tænk på, at så kan det være, at min ben rammer. Ja, I er kloge som 3 tosser, og nu har jeg det hele på video. Så nu må vi godt se, at nogen hopper i. Jeg tror godt. Så gør det. Det gør det. Jeg har gjort det før. Ja. Gør det lige her. Der er jeg hoppet. Hop i. Jeg hopper. Nu hopper du i. Jeg hopper i før. Ja, 3 tøser på udflugt. Kom Johannes, hop i herovre. Jeg filmer. Jeg hopper i der. Så hopper du i der. Okay, kom så. Prøv du hopper i der. Hvorfor er de ikke bare hopper i der? Hvorfor fanden kan man ikke sætte bund i der lortevand? Jeg er mere bekymret for at hoppe i et sted, hvor der er for mange sten. Jeg synes, det er bedre at hoppe i herude, for jeg risikerer ikke, der er sten. Så stille og roligt falde i. Det kan du også gøre. Er det koldt, Bobber? Nej, det er kun derfor, jeg står og pissefryser. Wow. Det var da meget godt, hvis du var kommet i der. Er det koldt? Ej, ikke når man allerede har noget. Det er klart. Prøv at gøre ligesom Bobber, han gjorde, Johannes. Prøv bare sus ud, så hoppe i. Det har du gjort en million gange, har jeg. Så hopper jeg lige efter. Ja, så hopper du efter Johannes. Så har jeg det på video nu. Kom, der er ikke så meget hukommelse tilbage. Yes! Flot. Flot hoppet i. Hallo, kan du bare ligge? Prøv lige at blive liggende. Kan du blive liggende? Kan du blive